En god ensilagestak opstår, når mælkesyrebakterien hurtigt omdanner sukkeren om til mælkesyre. Det får pH-værdien til at falde ned til omkring 4 til 3,5. Helt godt ned på ned i 4 3,5. Og det slår så smørsyrebakterien ihjel, og så forrådnelsesbakterien. En god ensilagestak får derfor en lys farve og en frisk udseende, altså en frisk farve, eller man skal sige. Og sådan lidt en syrlig lugt. Samtidig bevares fodret sådan kvaliteten stadig, skal man sige, godt. Ja. En dårlig ensilagestak opstår, hvis der er for lidt sukker, eller hvis der kommer for meget ilt til. Så kan smørsyrebakterien udvikle sig og danne smørsyre og ammoniak. pH-værdien vil blive derfor højere og sådan stige, og så får sådan ensilagen sådan mørk farve og sådan, sådan dårlig lugt, sådan rigtig varm lugt. Og det får så, det får så tørstoffen, eller det får så større tørstoftabe. Og fodret, det bliver så mindre egnet til køerne, så sige, de kan ikke rigtig spise lige så meget, eller det er ikke lige så godt for dem.